Nej, no way. Altså, jeg tror, han var meget bedre end det der. Det er for lige det. Det er de vel. Og så kommer triberen lige der. Swap. Bam. Så kører vi videre her. Jeg bliver bare fuldt spædet, og jeg kan ikke stå og holde. Hvad? Hvordan var han inden? Prøv at se, hvor hurtigt det var inden. Ja, de hjælper hinanden på en måde. Når der var en stær. Var en oven hos der? Nå, nej, han shockwavede ind. Ja, jeg var helt confused der. Nå. En sidste gang. Shit, så confused, ja. En lille sidste gang. Det er så lækkert at se, men ikke med den her skin her. Det er så ulækkert, det der skin. Og det er ikke engang, det er ikke engang fordi... Skal I lige se det fra hans vinkel? Han bliver skidt på, man. Hvorfor... Gå væk. Lad os lige se, hvordan det er at blive shithorn af en teenager. Se, jeg lander på ham der. Fuck, han er skrald så ikke. Se. Jeg er klar. Han er fuldt clueless. Nej, hvor er han... Nej, hvor er han clueless! Han er så god! Ej, det var dårligt. Ej, der kunne du måske have carried ham væk.